Navnet Assentoft har siden 1940 været tæt forbundet med fabrikation af siloer. I dag er Assentoft Silo AS ved Randers markedsførende, når det gælder fabrikation og markedsføring af moderne, gastætte siloer til kornopbevaring i landbruget. I de følgende minutter fortæller landmænd, der i en årrække har opbevaret foderkorn i gastætte siloer, hvorfor de har valgt kornsiloer fra Assentoft Silo AS. Gastæt silo er valgt af flere grunde. Altså, først og fremmest så synes jeg, det er simpelt. Der er omkostninger at lave ved det. Vi bruger stort set ingen penge på vedligehold. Altså første siloer er sat op, så skal de trykprøves hver andet år. Og det er småbeløb i forhold til dem tønder korn, vi har. Vi har omkring 36.000 tønder korn på lager og bruger vel 8.000-10.000 kroner om år på service og vedligehold af anlæg. Og så immer væk med det gastæt, altså vi har ingen tørringsomkostninger, og vi begynder tit før andre om morgenen. Altså vi kan jo nemt starte med 18-19% uden problemer. Så i løbet af dag, så kommer vi jo ned på måske 14-15, og så op ad aftenen kører vi så stadigvæk løs med 18-19, måske 17. Og vi kan starte før, altså imellem byer og sådan noget. Jeg synes, vi kan få en længere arbejdsdag, og det er rimelig vigtigt, når man har nogle hektar, man skal over. Logistikken er det samme som på andre gårde og andre anlæg, om det er plantørri eller gastæt, er jo stort set det samme jo. Altså, vi høster selvfølgelig, kører hjem i kornvognen i en grav. Vi har en forholdsvis stor korngrav. Det har de fleste i dag, for der kan jo give stop i andre anlæg. Og så har vi en rimelig stor transportanlæg oppe i siloer. Og det er der jo forskel fra, om det er en gastæt silo eller plantørri for den sags skyld, eller amerikanersiloer. Altså, så det er der forskel på, og det er simpelt også. Altså det er elevator op og ridler i top, så det kører meget simpelt. En af fordele ved gastæt korn er jo, at gris hellere vil have det. Det er der forsøg, der viser, men der er fordele og ulemper ved det. Altså det er en fordel, at vi mener, at ædelyst er højere ved gastæt korn. De vil meget gerne have foder. Plus at det der med gastæt korn, man har jo en sikkerhed i, mener at korn altid er i orden. Jeg mener, til en integreret produktion, hvor du ved, at du skal fodre de korn op, så er det mest optimalt, efter min vurdering. Omkostningsniveau ved gastæt siloer er jo meget lav. Vi har jo ingen altså vi har selvfølgelig transport for at få dem fyldt op. Det har man ved alle mulige andre systemer også. Men så derfra, så vi har ingen tørringsomkostninger. Vi skal blæse, vi skal tilsætte varme, vi skal tilsætte CO2. Og skal det, nogen gør det. Jeg vælger at gøre det. Og det koster lidt per silo, 2-3.000 kroner, måske per silo til 6.000 tønder korn. Og så har vi ingen omkostninger resten af året. Så har vi så de omkostninger med, at siloer skal trykprøves en gang om året. Men altså de omkostninger er jo små, altså det er jo noget med, at de er en formiddag for at trykprøve 4 siloer. Så altså vedligeholdelsesomkostning på en gastæt anlæg er ekstremt lav. Og omkostninger til kornopbevaring, som sådan efter de er fyldt op, den er jo stort set lige 0. I dag der har vi kornopbevaring nok, men bliver besætningen udvidet, så er det i hvert fald være 99% sikker, at det bliver gastæt. Først og fremmest for syns skyld på ejendom, men også det med vedligehold og alkalisystem. Jeg synes, det er nemt at arbejde med. Så der er ingen tvivl om, det bliver gastæt opbevaring fremtidigt også. Gastæt korn er jo, ligesom vi snakker om, er jo rationelt efter min mening. Det er nemt, det er simpelt. Der er meget at holde øje med. Altså, vi kan tage en prøve, når vi tømmer gastæt korn ud. Der, så stikker vi lige hånd i det korn. Altså, er det koldt, så er det nemt, så skal vi spekulere. Det er det eneste, vi skal holde øje med. Og det er jo noget, man behøver at være uddannet ingeniør for at finde ud af. Det er simpelt. Altså, der er en snegl, når vi skal tømme silo, altså så kommer ud. Der er ingen omrøring. Vi skal holde øje med fugtige korn. Vi skal holde øje med det varme. Jo, vi skal holde øje med det varme, men det er igen det der med, har du de sager i orden, de trykprøver? Jamen altså, vi har haft gastæt opbevaring siden 90, og vi har ikke prøvet at tømme silo endnu for dårlig korn. Og vi har da haft fra 12.000, nu er vi så oppe på 30.000 tønder korn at have i hver år. Og vi har prøvet endnu at få dårlig korn ud af dem. Den første gastæt silo, den købte vi vel for 7 eller 8 år siden. En enkelt silo på 7.000 tønder, som står på en slagtesvineejendom.
Og så i 2005, der køber vi 2 mere på 7.000 tønder hver. Der står også på en slagtesvinejendom. Så nu kan vi holde byg og ved adskilt. Vores korn kommer fra de 250 hektar, vi driver, og så køber vi ca. 10.000 tønder korn ind om året. Og det køber vi fra naboer. Og naboerne kommer og læsser det af her hos mig, og så tager vi imod korn lige så ret, som de kommer med det. Vi har en mobil snegl, vi tager det op i siloerne med, hvor vi tager en 500-600 tønder ind i timen. Så vi har en rimelig kapacitet, der kan følge med nogle majtaskere. Vi kan jo tage korn ind med 17, 18, 19, 20% vand, og så stadigvæk kan formale det. Fordelen, når vi putter ned i en gastæt silo, det er jo, at der kommer sådan en spids, når vi fylder det. Og når vi begynder at tømme det ud, så vender spidsen, og den peger nedad. Så på den måde bliver det blandet, selvom man har høstet noget korn, der er vådt og noget korn, der er tørt, så i det øjeblik, vi begynder at tage det ud, så bliver det blandet. Og det gør formalingsprocessen mere nem, fordi vi har det våde korn blandet op med det tørre. Så vi kommer ikke så nemt til at døje med fugtproblemer i vores mal- og blandeanlæg. Men høsten har været lang i år, og jamen, den kommer nok til at strække sig over 1,5 måned, og det er jo for så vidt en lang kornhøst. Det, der kan være problemet, det er, hvornår begynder vi at tilsætte gas. Jeg har altid godt kunne lide, at vi tilsætter al gassen af én gang. Men efterhånden, som byghøsten den har strukket så meget, så har vi valgt at i år at tilsætte gas 2 gange. Vores vedligeholdelse af siloerne foregår på den måde, at vi forsøger på at få dem tømt hver år. Og så får vi den gjort ren ind i bunden. Vi har en fordel med, at de 2 siloer, vi har, er med beluftning, så vi lufter kornet nedefra, og det giver lidt tørre korn og lidt mere levende korn. På den måde får vi ikke korn til at hænge på siderne af siloen, så alting det kommer ned. Valget af gastæt silo, det er simpelthen det er nemt, det er rationelt. Det er det, vi kan lide. Og sådan er det jo alle erhverv. Det skal være hurtigt, sådan skal det gå nu til dags. Så det er hovedafskriften, det er rationelt. Ønsker du yderligere informationer om, hvordan Assentoft Silo kan hjælpe dig til en mere rationel hverdag, kan du ringe på telefon 86 49 45 66, eller du kan se mere på www.assentoftsilo.dk.